Folkens, nu er I endelig kommet ind til Danny Gameplays kanal, og nu vil han vise jer, hvad I vil spille. Nå, først kommer der det her. Der kommer måske ikke så mange gameplays med det her, men man skal jo have et eller andet, ikke? At spille. Så Dragon Age 2. Jeg kan lige læse op, hvad det er. Okay, Dragon Age 2. Følge min der. Nej, jo. Der. Jeg synes Dragon Age er et mega fedt spil med god grafik. Mangler måske lidt historie, men det er mega sjovt spil. Men ja, som sagt, historien mangler måske lidt, så bliver det kedeligt. Nå. Og så her vil jeg spille med nogle venner. Counter-Strike. Det kender I alle sammen. Fra et skydespil med masser af sjov, og ja, hvor lang tid har jeg spillet? 212 timer, og jeg er stadig noob. Jeg har aldrig været god til skydespil. Nå, men som I kan se, Counter-Strike. Og så kan I se, hvad det koster på jeres computer. Hvis det er en med hans fede hænder, kan holde den stille. Okay, vi zoomer lige ind. Det der. Det kan godt være, at jeg ikke kan se en skid af det, men det kan jeg nemlig ikke. Ja, det er det. Og så kommer der de to spil, der i hvert fald vil blive lavet let's play om. Vi tager det andet først. Vi gemmer det bedste til sidst, jo, for fanden. Nå. Hitman. Nå. I skal lige kunne se boksen. Ja. Hitman. Et Assassin-spil, som jeg synes, der er mega fedt. Du er en mand, der får en snigmord eller sådan noget, som får at vide, at du skal dræbe nogle par stykker. Og ja, jeg har gennemført etteren, men jeg er bare aggressiv med nømme. Men ja, Hitman. Det er et mega fedt spil, synes jeg. Grafikken er bare lidt gammel, men det er jo grund af spillet også er gammel, ikke for fanden. Så kan I se, det alle tre spil er der. Hitman der, og der, og der. Og det er det her vi skal spille. Og så kommer min favorite. Diablo 3. Jeg synes bare Diablo er et fedt spil. Jeg synes bare det er ærgerligt, de har gjort sådan, så man skal gå rundt med musen, men hvis de havde gjort sådan, så vi kunne gå med WASD, så havde det været mega awesome, synes jeg. Men det er det her spil, der også bliver lavet en hel masse let's play. Meget endda. Sammen med Minecraft og LOL. Og så kommer de der tre andre spil også. Hvad synes I? Ja, jeg synes i hvert fald det er mega fedt, så ja, det er Danny Gameplays kanal, så ses.